Så kan vi endelig begynde at komme i marken igen, og jeg har fået skjort på i dagens anledning. Det er så fint. Efter de sidste 2-3 ugers regn, så er der endelig kommet lidt solskin og lidt tørvejr, så ja, vi skal i gang, og ja, alle folk er i gang nu, tror jeg. Vi kører plover med en seksfure. Jeg skal til at spænde en seksfure mere på. Der bliver kørt gylde, og ja, det er sådan set det lige her tirsdag den 4. april. Man kan se, så er vi i hvert fald ikke de eneste, der er kommet i gang i dag. Så er ploven blevet spændt på den nye seksfure på den nye 936. Det spiller bare. Jeg skal lige have den gjort klar, og så er det ud at plove i en fart. Og ploven er også kommet i jorden igen, og vi kører på en mark, der både har fået... Der bliver kørt gylde på den lige nu, så har den været halvt strøget ud sammen med noget bug, som skal plove ned. Det er forholdsvis let jord herhen, men når vi kommer længere hen, så bliver det rimelig stivt igen. Og det er sådan noget jord, vi har at gøre med her nogle steder. Så er det lige så fint derovre, så kommer der bare sådan noget her. Det er sgu ikke lige klar til at få taget på af det endnu, så vender vi snuden hjem af. Ja, solen skinner, men det er ikke lige nok alle steder endnu. Nu er jeg nødt til at give op på Danmark. Jeg kan også smage det traktor ind i en fart der. Det er bare stivt. Så har jeg lige fået spændt 27'eren for... Ja, den ene Bastrup-vogn, den skal lige faktisk lidt ren. Så skal vi have blandet lupin udsæde med noget pulver, der gør, at det kan danne bakterier til ja, at producere kvælstof. Så det skal vi lige have blandet op i den her vogn, men den skal lige være ren først. Ja, 936'eren, den ruller for fuld skrue derude, at vi er i gang med at så. De lupiner, vi har blandet sammen med... Kan jeg prøve at vise det? Så er nogle der fætter her. Rhizobium inoculans. Som er med til at danne de rhizobiumbakterier, som kan danne kvælstof i jorden. Men det kører fint nok. Vi skal have sået godt 65 hektar med lupiner i år. For første gang blandet sammen med vorvede. Det bliver spændende at se, hvordan det bliver. Så jeg også kommet ud og sovet, så vi kører og så lupiner. Og så nu har vi sovet så med 828'erne og vores kun 6 meter sovet, så kører min far og sover derovre med den i 36. Og vi kommer ud på nogle rigtig stejle marker. Der er mange steder, der kan vi slet ikke komme op, så det kører op et sted, og så bare kører ned, der hvor man ikke kan komme op. Hjørne ud, på den, der ligger på en helt anden led, og så... Ja, det er mange små marker, dem her. Det er nogle, vi lige har overtaget i år. Må vi se, hvordan det bliver.
Jeg bliver i hvert fald nødt til at starte over ved den lange side her, altså. Det tager sgu for lang tid at starte med en 6-fod ind med en skov. Det duer fandme ikke. Og så bliver der pløjet mere forvej her. Det er åbenbart kun mig, der skal det. Så blander vi byg og ærter direkte ned i såmaskinen. Det er sådan set meget effektivt også.